Jo, jeg skal fortælle jer, hvor meget gammelstråling det kan modstå. Og det gør jeg ved hjælp af en, der måler heroverfra, når jeg sætter gammelstråling i. Og så har jeg en tæller og en højttaler. Og det ser bare hjælp ved en plus- og minus-stik. Og de går så hernede i den her tæller. Og så bare stikke over i stikkontakten. Og så gammelstråling, det kan du se ved, at der er ly heroppe. Det er så ikke så nemt at se. Men den skruer så i her. Det var ligesom gevind. Og så har de lavet den her. Der hænger du blyplader på. Og så kan vi lige starte den her. Så kan vi lige se, hvor meget det tæller op på, når der ikke er noget modstand. Det går også lige lidt langsomt. Yep, og så bliver jeg så færdig med at tælle. Så sætter jeg nogle plader på her, hvor den skulle gå nedad. Det er vigtigt, at den holder samme afstand der mellem hele tiden. Den må ikke flytte sig. Så er målingen udlagt, så kan vi skal stoppe forfra. Jeg sætter lige. Der skal rigtig meget til for at kan stoppe gammelstråling til forhold til alle andre. Så jeg sætter bare lige en masse på. Og man skal passe på med ryglænden igen. Så trykker jeg reset her og start. Og så tæller den op igen. Så bliver den færdig med at tælle, og nu er den oppe på 69 ved dem her. Så hænger jeg de sidste to på. Og så bliver man bare ved indtil den når ned på cirka 5. For du kan aldrig få den helt ned på 0, fordi at her i rummet der svæver der også gammelstråling rundt. Og så når de går herinde forbi den her, så tæller det jo lige. Så du får den aldrig helt ned på 0. Men så du kan også bruge blyplader og hænge på, men de tæller så ikke lige så meget, fordi at de er jo meget lettere end dem her. Og det er svært at gå igennem dem her, når de er tungere, de ser meget tættere sammen. Men ja, dem kan du bruge, hvis du er gået tør for dem her. Så det var det. Vi kan lige prøve at tage den igen.